Så jeg er kommet til Bayern. Jeg kører på en, ja, det er også en gammel betonvej. Har ikke nogen spor efter tungt artilleri. Det har været en lidt tosset dag. Cyklen sad fast i toget. Fuck. Jeg har lige trukket min cykel op af en bakke. Det eneste jeg har tilbage, det er noget rom i min lommelærke. Det tror jeg ikke, jeg skal drikke. Jeg er virkelig træt. Jeg er simpelthen strandet her. Fordi der er simpelthen ikke mere tilbage i mig. Det går bare op, og så går det ned. Jeg mangler 14 kilometer. Prøv lige at se en bakke. Nå, men jeg ved jo ikke, hvordan man giver op. Lige nu kunne jeg godt tænke mig at finde ud af, hvordan fanden man gjorde det. 14 kilometer, det er ikke så meget. Jeg er ret højt oppe. Både mentalt og fysisk.